Det er onsdag, præcis en uge er gået af valgkampen. Vi kører stadig rundt i landet. Lars Løkke er i aften i Nordjylland, i Thy, og kører på cykel. Thorning har også været rundt i landet. Kommer det også. Og selvfølgelig lader de fleste op til Grundlovsdag, som er på fredag, hvor der skal holdes mange grundlovstaler, som er lidt anderledes, end de plejer at være på Grundlovsdag. Det vilde er i den her valgkamp faktisk, at det ser ud til nu, at dels at det står 50-50 i målingerne. En absurd situation, at det ser ud til at være det der dødt løb. Det kan sagtens jo ændre sig rigtig meget, skal man huske. Men det er jo med til at holde politikerne skarpe. Og det er jo med til at få dem til at kigge på, hvad der lykkes, hvad der ikke lykkes. Det, der lykkes for Socialdemokraterne, hvis man spørger dem, det er, at Thornings troværdighed stiger. Det, der ikke lykkes for dem, er måske at få samlet sig helt og få gennemslag i politikken. Der er stadigvæk de radikale, som kommer med deres særforslag. Sådan skal det være. På den borgerlige fløj hos Venstre er der mere, der ikke lykkes, end der lykkes. Og man må sige, at det er tidligt, at de begynder, nogle venstrefolk, at sige, at det er mediernes skyld, og det er Socialdemokraternes kampagne, som er for grænseoverskridende. Det er lidt tidligt at begynde at finde mulige forklaringer på, hvorfor det ikke helt går, som det skal for Venstre. Det andet, der er bemærkelsesværdigt, hvis man kigger på målingerne, er, at hele 40% af danskerne ser ud til at ville stemme på partier, som aldrig før har haft regeringsmagten. Enhedslisten, Liberal Alliance, Alternativet og Dansk Folkeparti. Mange vil sige, at Dansk Folkeparti har haft magt, men de har ikke siddet på regeringsmagten, og man ved heller ikke, om de kommer til det efter det her valg. Men det er ret bemærkelsesværdigt, at det kan tolkes som to ting. Enten at de 4 partier virkelig har god bund i vælgerhavet og bliver belønnet for at ville noget spændende og noget nyt, eller noget sikkert. Man kan også vælge at tolke det som om, det er en protest imod de etablerede ansvarspartierne, altså dem vi kender, som har haft regeringsmagt. At det er en protest imod det. Det koster at have haft magten, det koster at have magten. Og det er sådan en rimelig brutal afregning, som man måske også kan overveje lidt på en grundlovsdag lige om lidt, hvad det egentlig siger om det demokrati, vi har.